Okay, vi er på vej tilbage til det sted, hvor vi kom ud fra før. Oh, flere enemies. Where are you, you son of a bitches? You are right there. Son of a bitch. Det er så irriterende, at når der man er på vej tilbage, så skal de lige komme og irritere en. Det er så typisk. Det er typisk, siger jeg til dig. Er der flere, der skal smage pappersgøb? Det er der. Kommer derfra. Wow, hvad fuck er det for noget? Hvor fuck døde hun ikke af det? Åh, der var du. Wow, hun er meget health. Nå ja. Jeg har glemt lige helt, at nu går vi rundt på en eller nu går vi rundt med en søster. En lille søster. Vi har en på skulderen. Åh, fuck, hvor kommer du fra? Derfra igen. Så lad det være. Jeg har klaret dig en gang. Så hende skal vi jo nok bringe et eller andet sted hen. Okay, vi skal den vej. Hallo? Jeg kan høre, at de går rundt. Der. Nå, der var du. Dumme svin. Det var hende, jeg havde klaret. Der var du. Dumme svin, man. You didn't even touch me. Son of a bitch. Åh, der er så mange enemies, som skal gå og irritere hende. Og vi har stadigvæk ingen skud. Anti-personal round. Det prøver vi lige. Det har vi ikke prøvet for. Vi kan gå ind der. Er det her, vi har været? Det er her, vi har været, ja. Så inde bag den her dør, der er en Big Daddy. Skulle der gerne være. Åh, oh, slap dig af. Så skal vi klare ham. Ham klarer vi lige. Det burde ikke være særlig svært. Nej, skyder jeg ved siden af. Hvad laver han? Dumme svin. Hvor blev han af? Kom tilbage til pappa. Pappa vil gerne snakke med dem. Var der ikke noget her, vi kunne købe? Et eller andet sted. Hvorfor forsvandt han? Oh! Well, fuck! Der. Hvem var det? Big Daddy! Hjælp mig! Big Daddy! Hjælp! Big Daddy! Det er ligesom om, jeg skal derop. Jeg prøver at gå derop. Fuck, man! Take that! Nej! Ingen skud! Oh, no! Det er ikke godt, det her. Ah, vi har ham næsten. Fuck, man. Vi må klare ham med Eves. Det kan vi måske ikke. Så prøver jeg at bruge shotgun, selvom der er ingen skud tilbage. Fik ham. Nå ja. Det er meningen, jeg skal starte mit kamera, det glemte jeg lige. Og jeg har lidt skud til min shotgun. Det er sgu da dejligt. Alligevel. Hvornår fanden har jeg samlet dem op? Øv. Så kommer der nok flere af dem. Det er der, den skyder fra. Ja, ja. Ja. Oh. Hvor er det, du ser mig? Ej, men hvor er det irriterende. Vi prøver bare at gå ned. Der kommer ikke Wall-E's efter mig, gør der. Det gør der. Prøver jeg.
lad nu være. Jeg har ikke lige brug for alt det nu. Det frustrerer mig virkelig. Prøv at gå hernede. Ej, mand. Alle de ting, gør det helt vildt. Okay. Der er en mere. Så starter med kamera. Wall-E. Hack. Hack. Sådan. Så det var... nej. Prøv lige at se det. Han kaster efter mig. Det er ikke godt. Jeg starter med kamera. Research camera. There we go. Nej. Research camera. There we go. Fuck, der er mange. Nej. Du skal ikke kaste efter mig. Look at you, sport. A regular junior shutterbug. And it appears you've picked up a new trick from that big galoot. Now get back to the Sinclair Deluxe and just bust through that mess blocking your way. Fuck. Jeg skal tilbage til Sinclair Deluxe. Press circle while holding R1 to do a drill dash. Press circle while holding R1. Okay. Hvorfor? Kom nu. Gør det. Nej, så går du væk. Okay, vi skal tilbage. Jeg tager ikke gå imod ham. Gå væk. First aid. Jeg har ikke mere first aid. Fuck, man. Fuck, noget lort. Vi er lige ved at dø. Vi har ikke flere skud. Perfekt. Kan ikke være bedre. Og når jeg kommer herud, så er alt det lort efter mig igen. Dang it. Hvad? Det er ham. Tag ham. Vi dør nu. Fuck, så lidt liv vi har. Nej. Og ingen skud. Vi har lidt. Nej, ikke skyd mig! Hvad fanden gør vi? Vi skal have noget liv, for fuck's sake. Jeg håber virkelig på, at vi kan finde noget her. Der var ikke noget liv. Der var lidt liv. Mand. Hader, når det her sker. Okay, der var ikke noget derinde, vel? Nej. Og ligesom jeg sagde, når vi kommer derop til midten igen. Gather Adam. Nej, det var ikke det, jeg skulle. Fuck. Kommer de jo imod mig alle sammen. Det var ikke det, jeg skulle. Og jeg har ingen skud. Perfekt. Okay, jeg skal lige se. Vi har kun vores blød. Vi har intet liv. Nej, ja, så døde jeg. Typisk! Og det var ikke meningen, jeg skulle gather Adam fra ham der af kroppen. Ej, mand. Kom så med mig. Don't forget to pick up the little sister. Jeg skal nok samle hende op. For helvede, mand. Skal lige se. Liv. Use first aid kit now. Okay. Ingen skud og intet noget som helst. Heavy rivet har vi lidt af. Prøv at gå tilbage. Er det Big Daddy? Ja, det er det. Nice. Jeg gør intet.
Jeg skal bare forbi. Jeg skal bare forbi. Og nu når vi kommer herud, er alt mod os igen. Jeg vil ikke have det. Buck. 50 caliber rounds. Og vi har næsten ingen penge. Buck gange 4. Standard buckshot for the shotgun. Rivet, yes. Vi skal have rivet. Emily rivet. Godt. Nej, jeg vil gerne samle den op. Det kan jeg ikke. Sådan der. Nu har vi lidt ammo igen. Og så kan vi forhåbentlig gå videre. For satan, mand. Kan jeg tage den der? Det kunne jeg godt. Så skal vi altså også have noget help. På et tidspunkt. Hvis vi går hen til den her, kan vi så sætte lillesøsteren afsted. Det kan vi. Rescue. Sådan. Hej med dig, søde pige. Se senere. Tak. Hvor kommer han fra? Fuck, man. Vi skal herind. For Grace, the paradise of Andrew Ryan was most unkind. She spoke against him in song, and he had her blacklisted. It left her penniless. But in the family, she has found hope, a reason to draw breath. Ask yourself, Delta, do you deserve to take it from her? Mm-hmm. Just rev up that drill of yours and slam right through that pile of junk blocking your way. Oh, okay. Sker noget. Jeg kigger bare lige lidt først, om der er noget her. Jeg kan bruge... Jeg kan godt huske, jeg har været her før, det ved jeg godt. Men while holding. Press cirkel while holding R1. Så skal jeg nok have min drill. Bomme. Okay. Har jeg ikke søgt den her en gang? Der var noget her også. Aspirin. Sardiner. Heavy rivet. Drill fuel. Okay, så vi skal jo nok hen på vores drill. Godt. Det her. Så jeg tror, vi skal hen på vores drill. Press cirkel while holding R1. Sådan. Nice. Skal lige tilbage på min rivet gun. Hvor skyder de fra? Ja. Så. Now Gracie was on the top floor. Get on up there and persuade her to give you that override key. Okay. Vi skal overtale hende til at give en en key. Prøv lige at hack den her først. Så. Yes. Prøv at købe noget fra den, hvis vi kan. Vi har lidt penge. Rivets. Dem køber vi lige fuld af. Sådan. Men det er lidt underligt, at den smider dem her, men så kan jeg ikke tage dem. Altså mit rivets, det er blevet fyldt op. Men jeg kan ikke tage de der skud, der bliver smidt ned fra den. Det synes jeg er lidt underligt. Men de der rivet fuel, eller hvad fanden de hedder, det er sådan, at når jeg går ind på den her, så kan jeg trykke firkant, tror jeg, måske. Eve hypo. Og så får jeg fuld Eve. Det tror jeg, men jeg er ikke sikker. Okay, prøv at gå op her. Fordi der skulle hun jo gerne være. Hende skulle snakke med hende. Vi skulle overtale. Stille før stormen. Meget stille før stormen. Oh, wow, wow. Headshot. Nice. Present. Der var lidt penge igen. Og det er den her vej. Oh, nej. Jazzmusik? Hvorfor er der jazzmusik? Wow! Slap dig lige af! Hallo? Ja, det er en.
Kan vi gå forbi dem? Det tror jeg. Ja, der var gode ting. Vi skal herind. Baby Snatcher's headed into the hotel family. He wants me so he can get to Eleanor. Tin Daddy feels no guilt. Tin Daddy feels no pain. But we are the family and we can teach him how. Okay. Fuck, det er uhyggeligt, når der er så mørkt her. Det kan jeg ikke lide. Åh, var der noget herinde? Der er også uhyggelig musik. I don't like it. Hvad er det der? Shotgun. Godt. Der var lidt her. Og det er her, vi skal ind. Det er farligt, mand. Det her, det bliver ikke godt. Hvorfor går han væk? Hvorfor løber han væk? Hver gang vi kommer hen til ham, så løber han væk. Hvor gjorde han det? Hallo? Hvor fanden blev han af? Oh my god, jeg hader det her. Health? Yes, tak for det. Lige hvad vi mangler. Der kan vi ikke komme ind der. Oh! Wow! Oh! Det havde jeg ikke regnet med, at der lige var så mange, der kom til live der. Har jeg ikke søgt til ham? Det har jeg. Jeg tror, der kom tre til live. Gjorde der ikke det? Jo. Nå, skal jeg herhen. Oh nej. Freezing drill? Hvad er det? Leave your foes out in the cold with freezing drill. Nice. Så prøver vi det. Nej. Hvordan kan det være, at de bare spawner fra jorden? Vi prøver at gøre op. Nej, der er ingenting. Vi prøver at hack dem. Hack. Kom nu, Wall-E. Jeg vil hack dig. Sådan, hvor den anden? Den er der. Hack. Jeg vil hack dig. Nej. Fuck. Stop dog af. Prøv lige at se om jeg har noget her. Det har jeg. Remote hack. Lad nu være. All that action. Fuck. Jeg kan ikke lide det her. Vi prøver bare at gå lige ud. Vi går direkte hen, hvor pilen den viser os, vi skal hen. Prøv lige at hack den først. Så. Så. Yes, lige hvad jeg manglede. Fucking godt. First aid, dem har vi to af. Rivets, det køber vi lige. Så vi har det. Så sagt, vi går bare lige ud. Vi skal derind. Ah, der er en mere, den der. Så skal vi frem med kameraet, tror jeg. Sådan. Fuck nu dig, mand. To use first aid kit. Jeg skal herind. Fuck nu af, mand. Vi prøver at lægge vold. Nej. Gå du væk. My god, man. De er sindssyge, dem her. Men jeg er nødt til at tage mit kamera frem. Det er da altid noget. Prøv at høre den her. Wow. Det bliver sværere og sværere. Lamb and the family. Before long, Rapture will split
Imago. Imago is coming. Nej tak, jeg vil helst gerne være fri. Grace's room is just up ahead. Now, she's been sending all manner of unkindness your way, so I'm not particular as to how you take that key away from her, but she's old, and this grudge against you was based on a misunderstanding. No use hiding. Okay. De er ligeglade med, eller han er ligeglad med, hvordan jeg får det fra hende. Fuck. Det var ikke det, jeg skulle. Hack. Sådan. Er du med mig? Hack. Jeg håber kun, de sender to. Vi har heavy rivets. Hvorfor kan jeg ikke hacke den? What? Stop! What? Jeg står lige lidt her med min Wall-E's, indtil den har talt ned. Jeg kigger lige. Remote hack, det har jeg en tilbage. Nej! Don't do that! Use first aid. Fucking lord, man. Okay, skal tilbage på den der remote hack. Cool. Så skal vi den. Hvor? Tak. Så det. Godt, så går vi i krig. Hallo? Grete. Hvor er du, min ven? La. We both died tonight, monster. Because your kind has killed in its nature. And you, because there's no way the family will let you stroll out alive with that key. Find Grace's hiding place. Der er sådan en keen observer. Hvad fuck er det? Get more bang for your research bug with keen observer. Carry your analyses further than you ever thought possible. Okay. Jeg forstår stadig ikke, hvordan jeg bruger den. Prøv lige at høre den der. Fuck mig godt. Nå, men så skal vi, vores næste mission er at finde det der den gamles hiding place. Og det er herude et eller andet sted. Oh no.